I den her video, der får du nogle små guides til, hvordan du selv optager en god video til dine elever. Ligesom i alt andet undervisning, så er der også i Flip Classroom et startsted. Og på en eller anden måde, så skal vi komme fra startstedet til nogle kundskaber. Eleven, de skal tilegne sig nogle kundskaber. Tit og ofte, så kan det være svært at vide, hvordan den vej den vil gå. I Flip Classroom, der har videoen en stor del af den her vej her. Det er det, der giver eleverne mulighed for at være aktive i timen og indgå i den læringsproces, der vil foregå der. Derfor så kan det være en god idé at udvælge et undervisningsmateriale, som videoen laves ud fra. På den måde kan sikres en god proportion, og det sikres, at det er de rigtige fagbegreber og de rigtige emner, der tages op i den korrekte rækkefølge igennem dine videoer. Uden nogle fagbøger at støtte sig til, kan det godt være svært at få et overblik over, hvad videoen lige præcis skal indeholde. Når du har udvalgt de fagbøger, som du vil støtte dig til, så kan du begynde at kigge på, hvordan den fagbog behandler de enkelte underemner. Ofte så kan underemnerne tit behandles i flere forskellige retninger. For eksempel i fysik-kemi, der under elektricitet, så vil det være fristende at lave en video, der både behandler ampere og volt. I de fleste tilfælde der er det dog et godt råd kun at behandle et enkelt emne i en video. Det er svært for eleverne, hvis en video den behandler to forskellige emner. På den måde der vil de bare blive mere forvirret af videoen. Så sørg for at holde dig til et emne, når du optager din video. Og så vær bevidst om, hvilke fagbegreber du bruger, så du har noget, du igen kan tage op i timen. Når du har valgt, hvilket underemne det er, du gerne vil behandle i videoen, så er du begyndt at tænke over, hvad det er for en type video, du vil lave. Du kan lave en video, der undrer eleverne. På den måde kan du give eleverne en lille teaser, inden timen den egentlig starter. Derved vil du få nogle elever, der kommer til timen med en masse spørgsmål. Du kan også vælge at lave ganske almindeligt fagligt oplæg, der forklarer måske det hele eller noget af den teori, der hører til emnet. På den måde så har du et helt andet udgangspunkt for timen. Du kan også vælge din video. Det skal være en opsamling. Det kan være både før og efter vi behandler et emne. En video kan også bruges som en instruks, f.eks. en instruks til et forsøg, eller til hvordan man anvender en model eller en bestemt teori. Tænk på, når du skyder din video, at videoen ikke skal kaste stå for sig selv. Videoen den er en del af det, der sker i timen. På den måde, så giver videoen ikke mening for sig selv, og det, der sker i timen, giver heller ikke mening for sig selv. Det er vigtigt, at der er den her sammenkobling, for ellers så kan videoen let virke uvedkommende og ligegyldigt for eleverne. Det er vigtigt, at videoen den er en del af at opnå succesen i klasseværelset og være aktiv der. Nu har du fundet ud af, hvilket emne din video den skal behandle, og hvilken type video det skal være. Så skal du overveje, hvordan du vil optage din video. Du kan vælge at optage dig selv, mens du laver et ganske almindeligt læreoplag, f.eks. foran en tavle. På den måde vil det minde meget om det læreoplag, eleverne ellers vil få i timen. Du kan også vælge at lave din video som en samtale, hvor du har en anden part med i videoen. Det kan fx være en elev eller en kollega, eller en helt tredje person. På den måde så vil videoen komme til at virke lidt mere levende, og den vil måske henvende sig lidt mere til eleven. Du kan også vælge at gøre ligesom jeg gør, og optage PowerPoint. Du kan også vælge at købe tegnebræt, du kan sætte til din computer. Via nogle programmer, så kan du tegne og forklare den teori, du gerne vil gennemgå. Det kan især være godt at anvende i naturfag og matematik. En ting skal du dog tænke på, når du laver din video, at f.eks. en video med PowerPoint eller tegnebræt kan godt komme til at virke meget tør og kedelig for eleven. Selvom at du gerne vil have et fagligt budskab igennem, så er det også godt, at videoen den har en vis underholdningsværdi. På den måde kan du som oftest få flere af dine elever til at se videoerne hjemmefra og være klar til timen. Videoen må heller ikke blive for lange. Det anbefales, at de er et sted mellem 4 og 6 minutter. I det længere end det, kan det godt være svært for eleverne at holde fast. Det kan godt være svært for dem at koncentrere sig. Så særligt hold dem på cirka 4 til 6 minutter. Du kan også vælge at lave minutvideoer. Når du laver minutvideoer, kræver det, at du har oparbejdet en kultur i din klasse, hvor eleven de forstår, at det ikke altid er nok at se en video en gang.
De skal forstå, at det kan være nødvendigt at se en video op mod 3 gange eller måske flere. Fordelen ved en minutvideo, det er, at det er en meget kort video, cirka 1 minut. Det vil være noget eleverne de kender fra YouTube eller andre sociale medier, hvor de opbruger små korte videoklip, der formulerer sig meget kort og præcist. Når du laver videoen, så tænk på, at eleven skal interagere med videoen. Tænk på, at det ikke skal være en envejskommunikation. Du kan f.eks. dele din video op i flere forskellige små sekvenser, og derefter hver sekvens stille et lille spørgsmål til det emne, du lige har behandlet. På den måde, så vil eleven være tvunget til at være aktiv, når han eller hun ser videoen, og det bliver ikke den passive læring, som vi gerne vil væk fra. Det er også godt at relatere emnet til nogle dagligdagsbegreber. Relatere emnet til noget, eleven kender. På den måde så henvender videoen sig mere til eleven. Et rigtig godt råd, det er også at have et lille vindue, ligesom jeg har nede i det ene hjørne. Ved et lille vindue kan den underviser være, der gennemgår teorien på videoen. På den måde, så vil eleven føle, at der er et mere personligt forhold til undervisning, og der er en personlig tilknytning til videoen og emnet. Og så husk, at når du optager dine videoer, så er du inde i en læringsproces. På samme måde som eleverne de skal lære at bruge Flip Classroom, så skal du også lære at bruge videoerne og optage videoerne. Og du kan være helt sikker på, at dine elever de skal nok fortælle dig, hvornår du har lavet en god video, som de forstår, og hvornår du har lavet en video, som de ikke er særlig glade for. Så bare tag al den kritik til dig, du får.